De synes, du har nogle lange ben, Erland. Ja, jeg kan ikke gøre ved det. Det er ikke nogen nem proces. Så vender vi kajakken. Men 60-årige Allan Rasmussen er efterhånden vant til at sætte sig op på hesten Bella, som har været hans ven i snart 2 år. En gang om ugen mødes de og udøver sammen det, man kalder hestefysioterapi. Jeg synes, jeg har det bedre hver gang, jeg har været herude. Det må jeg sige. Den 14. april 2009 blev der vendt op og ned på Allan Rasmussens tilværelse. Han cyklede på arbejde som sædvanlig, men nåede ikke hele vejen frem. En lastbilchauffør så sig ikke for og kvæstede dermed den fynske værkfører. I dag er Allan Rasmussen lam fra brystet og ned. Mit liv det foregår i en kørestol, og det kan ikke være anderledes. Skete og skete, det kan jeg ikke lave ham på, og der har jeg heller ikke tænkt mig. Så selvfølgelig vil jeg gerne have været op og gå. Og jeg håber da også på, at der måske sker et mirakel en dag. Men jeg har affundet mig med et liv i kørestol. Før Allan Rasmussen blev lam, cyklede han over 100 km om ugen. I dag har han skiftet jernhesten ud med en levende en af slagsen. Bella er et stort lyspunkt i Allan Rasmussens liv, for hesten giver ham en følelse af at kunne gå igen. Jeg kan mærke i mine baller og min overkrop, at den bevæger sig, de bevægelser, hesten gør. I Langesø-egnens rideklub håber ridefysioterapeut Sonja Damsted Litsi, at hesteterapi bliver en mere anerkendt metode. Det ville være rigtig rart, at det blev udbredt noget mere, fordi at så blev der måske også noget mere fokus om, hvor stor effekt det har. Allan Rasmussen er glad for, at han får ridefysioterapi, og at sætte sig op på en hest er ingenting i forhold til livets andre udfordringer. Hvad var den? Tak skal du have. Har vi på bukserne sat ordentligt? Ja, så vi ikke får ballade med konen. Tak. Sådan, så konen ikke skælder ud. Det er rigtigt. Tak for i dag.